Michael eskorterer en tysk lastbilchauffør til politistationen i Padborg. Manden har i stor stil overtrådt de danske køre-hvilelsesregler. Sammen med sin tyske vognmand står han til en bøde på næsten 30.000 kroner. Så hvis du bare lige går ind ad døren derovre og venter derinde, så kommer vi ned og henter dig. Okay. Vi vælger så at tage ham med derned, hvor han ligesom kan køre lastbilen ind på et lukket område. Og så kan han tage fat i hans vognmand for ligesom at se, om han kan skaffe de her penge. Og lige snart han har de penge, jamen, når vi har fået pengene, så kan han i princippet køre. Bliver pengene ikke betalt, konfiskerer Michael lastbilen. Chaufføren har været i telefonisk kontakt med sin tyske vognmand. Alligevel syntes situationens alvor ikke at være gået op for hverken chaufføren eller lastbilens ejer. Michael har derfor ringet til en tolk, der skal forklare chaufføren problemet på flydende tysk. Vi får ikke, altså bilen bliver ikke udleveret. Der er jo registreringstester, og det hele bliver ikke udleveret, før pengene de ligger her. Så vil du prøve lige at se, om du kan forklare ham. Ja. Vi bruger en tolk, fordi vi skal være sikre på, at han forstår de her ting, vi fortæller ham. Altså, godt nok har vi haft tysk i skole, men det kan godt være, at der er nogle ting, som ikke lige i hvert fald han fanger. Så der er det vigtigt, at der er en, der kan ordentligt tysk, der forklarer, hvor alvorlige de her ting de er. Ist das auch so, wenn das nicht in Dänemark passiert ist? Okay. Ja, så er det Michael igen. Det næste, det er så, at han skal af med en bøde på 9.500 kroner. Det er ham som chauffør, der får den bøde. Firmaet, som de har jo det her objektive ansvar, de skal betale det dobbelte af hans bøde. Det vil sige, firmaet det skal betale 18.500 kroner. Ja. Ja, die Frage ist jetzt, ich muss ja erstmal zahlen, oder nicht? Må zahlen. Ja. Also zahlen muss ich auf alle Fälle erstmal. Ja, han skal have betalt uanset hvad. Altså, hvis han ikke kan kende det nu her og underskrive den her vedtagelse af bøden, så skal han lægge pengene som et depositum. Nee, okay, dann müssen wir erstmal bezahlen. Hm? Ja, alles klar. Danke. Tschüss. Hvordan forholder han sig til det? Nej, så han vil ikke vedtage bøden nu. Det er blevet sent på aftenen. Michael beslutter sig for, at chaufføren skal have lidt ekstra tid til at tænke over, om han vil betale. I enerum håber Michael på, at chaufføren får overtalt sin vognmand til at betale bøden, så lastbilen ikke skal konfiskeres.